Godmorgen! Ej, for helvede! Så vil han bare. Nej. Godmorgen! Det har du masser af tid til. Jeg tog i røven på mig. Lige aftalt i dag til det her. Nej, kære venner. Jeg skal male. Men ikke i dag. Ikke i dag. Du har 2 minutter til at komme op. Min bremse. Hold kæft, mand. Ej, han har Godmorgen. ikke Og det vidste Emilie nok. Nej, hun vidste ingenting. Vidste du det? Ja, vi gjorde det. Er du klar, jeg har haft helt dårlig mave hele morgen? Jeg har været til Nej, det tror jeg er hyggeligt.